for vores green tea. Det vil sige, vi kender jo alle sammen godt vores green tea. Det er jo den, der holder blodtrykket nede fra de høje tal ned til de normale tal. Ligesom mig selv. Også god til slankekur. Hvis du er på green tea, du er overvægtig, du drikker green tea hver dag, så hjælper det med at sætte dit forbrændingssystem i vejret. Og dermed hjælper det med, at du tager nogle kilo. Det kan du se på mig. Jeg har jo smidt næsten 20 kilo. I dag, der har vi nogle værktøjer. Blandt andet sådan en stempelkande. Og så har jeg fundet sådan nogle sier her, hvor man kommer til ind i røret her, lukker til og sætter det op i glasset. Det der er i, når du køber vores te, så er det vigtigt, at du får det lavet til rigtig, rigtig fin, altså rigtig fine blade, som jeg kunne se her. Når du så har den her fine te, det bare, når du køber posen af mig, så bare op i en blender. Få det blendet, så det er rigtig, rigtig fint, ligesom det jeg har her. Så kan du tage den her, skub tilbage, og så lægger du dit te op i her. Nu skal jeg prøve at vise det. Så tager man bare en skefuld og lægger op. Skubber den her tilbage og sætter det op i glasset. Nu har jeg haft en til at stå op i 5 minutter. Som man kan se her, så kan man lige rulle rundt en gang her. Så kan man tage den her op. Der er teen jo inde i her. Og så kan man bare drikke sit te. Hvis du har alt for højt blodtryk, så er det vigtigt, at du tager sådan 5 skifuld, 5 glas hver dag. 5 glas hver dag, for at få din krop til at reagere på at få dit blodtryk ned og komme i gang med at forbrænde dit fedt. 5 glas om dagen med 1 skifuld i hver glas. Altså 1 skifuld i den her, op i dit glas, lad det stå i den, indtil det bliver sådan temperaturmæssigt, du kan begynde at drikke det. Og husk, det må ikke være 100 grader varmt vand, det må kun være mellem 90 og 96 grader, så når du koger dit vand, så lige tag det af komfuret, inden du hælder det op i teen, fordi hvis det er 100 grader, så brænder du simpelthen medicinen ud af teen, og det er jo ikke det, der er meningen med. Det andet, vi har her i dag, det er stadigvæk vores green tea. Her tager du 2 skifulde. Her har jeg en stempelkande med en lille halv liter vand. Jeg har kommet varmt vand i. Nu kommer jeg 2 skifulde i af mit green tea. 1, 2. Så lader jeg så fedt bare det stå i et lille stykke tid, fordi du kan se, at det begynder allerede at bundfalde. Hvis du kigger, så begynder det allerede at bundfalde lige så stille og roligt. Jeg lige står i et minut, så den lige kan få lov til at trække noget fugt. Så sætter du simpelthen kandens filter ned i, så du lige hjælper med at få det gjort fugtigt. Og så kan jeg godt sige, at det begynder lynhurtigt at blive grønt. Her er det svaret til 2 kopper. Og den her, den svarer til 1 kop. Bare lige lad det stå. Jeg er farv. Altså man skal da være med at jage med det. Lad det lige stå og trække, så du får alle medicinerne trukket ud af det her murbær te til din krop. Ud i vandet, så det bliver til den te, vi ønsker at få som vores medicin te. Det var en lille opdatering herfra af mig i dag. Den her, den kan du købe mig. Dem her, den kan du sådan set også købe mig. Priserne på dem her, 80 kroner, 79 kroner. Og det er sådan set det samme som med dem her. Dem her, det er rustfri stål. Og den her, det er så glas, og så er der noget net til det filter der. Men 80 kroner for den, og 80 kroner for den, hvis du vil have det. Og nu har jeg købt med tilbud på te. 5 poser for 1000 watt. 5 poser for 1000 watt te. Og ja, køber du 2 sæt, altså for 2000 watt, så får du et krusmand, hvor du selv kan vælge, om det skal være Siamonen, eller det skal være Tiny Beats, med dit otium i Tiny Beats. Det er en lille opdag der på mig med Green Tea, så var det i gang.
Yeah.